Så nåede Eurosong TV til august måned, hvor sommeren går på held. Men det skal da ikke forhindre os i at have sommerfarverne på, Carsten. Jeg kan se, at du har taget en meget rød trøje på i dag. Jamen, jeg er lidt grønt. Det er en østrigsk trøje, jeg har det fået rigtigt. På. Du har taget en grøn trøje på. Ja, det er jo der er ikke... dig. Der er ikke så meget at sige til det, faktisk. Men jeg ved ikke, om det er, fordi der er nogle østrigske favoritter i dag. Nej, det må vi tage senere. Jeg ved ikke, om der er tænkt over sagerne, for en gang skyld, med hensyn til tøjvalg. For en gang skyld. Nej, vi har ikke så mange... Der er ikke så mange at vælge imellem. Nej, okay. Men sådan ser vi altså ud. Det må man så lære at leve med. 8. afsnit af Eurosong TV. Og hvad er der på plakaten i dag, Carsten? Vi skal kigge tilbage på herrens år 1976 i vores store tilbageblik. Det er mange år siden. Ja, sidste gang, der skød jo efterårssæsonen i gang med en lille, vi snakkede om, var det 98 sidst? Mm. Vi tager et år i hver udsendelse her i efterårsmånederne og går lidt i dybden med det. Hvad skete der på Grand Prix-scenen i de år og skandaler osv.? Vi snakker om 76 denne gang. Mm. Men der sker også en lille smule ude i Europa som forberedelse til næste års Grand Prix i Malmø. Som vi skal kigge på også, ja. Det skal vi kigge på nogle korte nyheder, der kommer her om lidt. Og så har du et skævt, meget skævt indslag, men det synes jeg også, vi skal ud og danse. Det skal man glæde sig til.